Nå, så er vi på vej væk fra San Francisco. Nu skal vi ned ad Highway 1. Ja. Er du nyt turen herinde? Meget. San Francisco er rigtig... lige bare sige, vi er på vej opad. Det er kun gået én vej, og det er opad. Ja, okay. Og nogle gange direkte nedad. Det er meget godt, det går opad. Og så for at give en fornemmelse, så kommer der et menneske gående der. Vi kan ikke se en skid af, hvad der sker her på første rapport. Så nu jeg skulle lige have kobling på min. Det behøver jeg overhovedet ikke. Ja. Bla. Og vi fortsætter. Men du siger, at det er sjovt det hele. Ja, jeg synes, at Francisco har været rigtig cool. Det er en rigtig flot by. Det er sådan, altså sådan en helhed som by er rigtig fed. Det er sjovt at køre rundt i bil. De mange forskellige slags mennesker, der er, for der er faktisk rigtig mange forskellige slags mennesker. Man kan godt mærke, at det har virkelig været sådan et metropol for minoriteter, og jeg har forskellige etniske baggrunde, og nationale baggrunde, og kulturelle baggrunde. Så det synes jeg er rigtig spændende. Jeg synes også, at det har været rigtig fint, det her, men der er alt for lidt tid. Vi er allerede sådan spændt op på tid. Man kunne bruge flere dage her i San Francisco. Og det kan være, at vi vender tilbage igen. Det kan vi jo så selv vælge at bruge den tid, når vi har været på rundturen. Og personligt selv, så har jeg selv lyst til at bruge lidt mere tid, når vi kommer tilbage hertil. Men en dejlig by er det, og nu kommer der nogle flotte små spots på vej ned ad Highway 1 på vej mod Santa Cruz.